så kører der livestreaming faktisk. Så sker der kan det var nægget sådan lidt enklere. Var der stadig andre? Der var der, ja. Har du Det er ikke svært været for der dig. Ørsted? Ja. Har du ikke været der Ørsted? Ikke? Men jeg har været i 2 år, men ja. Jeg kan ikke godt gøre det. Altså det er ikke så accent. Nej. Det er snart ikke mig, så hører det der bare. Jeg känner också östländingar som har varit nästan långt in till oss. Och han är varit Ja. Så hun er også nu. Siv Gunnarsdóttir. Ja. Ja. Man hører det bare, når hun er østlandsk. Hvor? Siv Gunnarsdóttir. Stjålet noget af det. Ja, hvor har I hørt om det her arrangement? Hvor har I set, at det skulle være? Hvordan virker vores... Så der er Facebook. Ja. Altså, Hvad har du hørt om detta? altså hunden nu, det er. långt ner. Jeg har det sådan, der var Facebook. Att det tissar. Ja, så er der Fedløs. Olika lite långt. Ja. Ja, nu ligger himlatjan. Men Men du skulle jeg fylla har på för jo lätt. spurningar. Det er ikke Lockade det var samme i Østlandet som i Førjum. Nej, Så jeg forstår ikke ordentligt. så förstår här. Ja. men her kan... Og hvis der bliver meget specifikt, så kan vi måske gøre det, når vi Så er då ska færdige. du Så kan vi tage Ja, det 10 är minutter bra. kvarter. Ja. Det tager Altså, I har godt den her, 3 kvarter. Ja, du varst ju inte Og det er så... Jo, Jeg kan tage det nu, eller... Nej. Altså, at nå. Ja. Nej, der var faktisk spørger, og så er der her, der som jeg skulle spille om. Jo, det ser Altså, mere alt her. Ja. Hvad ser jeg? Jeg forstår, altså, du er... Det er klart, du kan ikke skrive det, men hernede kan du se, der er noget, der hedder Så Anna. det heter kan vara utsläckt, men ja. Og der skriver du det så. Ja, men Altså, du så kopierer det her som så en giver det mere standard. alt det østlandske, men det er ikke det Ja, samme måske som... nye. Altså, Vi kan oversætte det. Du ska blocka den. Vi har en omsætning, Okay, ja. en oversættelses. Ja. Det har jeg gjort øjne af, men Nå, okej, det har jag Så gjort. vi ved, Okej, ja, ja. hvis du ligger godt i Island, så ligger du også godt på os. Og hvis du ligger i midten, så ligger du skal her, og så... Ja. Så det er ikke noget problem. Nej, nej. Ska skifta Men- här. skal her. Jeg husker, Så du skal jo ikke sætte kryds der. Du skal jo bare skrive hernede. Og så sætte link. Hvad hedder din Ja. uddannelse, og hvad har du? Og det vigtigste er, at du lægger jo Save. eksamensbeviset Ja. med som Okay, bild. ja, men ja. Der har vi, ja. Okay. Tack för det. Okej. Okay. Men vi er også ved at nærme os klokken 5. Vi venter lige på 1 eller 2 mere måske, vi ved det ikke. Men, vi skal ikke starte før tiden. Jeg kan ikke lige nå båden sejler før, men den er annonceret. Det er jo ude for nogle gange, Ja, fordi den var fuld okay. båden, så kommer de igen om 20 minutter. Ja, det forstår jeg ikke. Nej. Plaster for det er en planlagt tur. Ja. Fordi den er fuld, Ja. og så kommer den og henter folk altså, til Nolsø for eksempel. Okej. Så Ja, vänster, vänster. Yes. Tack för det. Vi starter nedtællingen om 2 minutter, så er klokken 5, og så begynder vi den officielle Ja. orientering, ikke? Ja. Det är det ute jag börjar. Så det börjar vara okej. Jeg var nok først. Og I er meget velkomne til at spørge undervejs, og jeg laver nogle stop, men hvis I har brug for et eller andet, så... Og så kan jeg gentage det for dem, der måtte sidde ude bag ved en skærm og kigge og høre. Vad heter det sista R?
medtaget til Kode 1. ja, Kunne det være? ofte kommer på. Okay. Ja. Og så måske det her bare, ja. Efter 7-trinsskalaen. Det der, det er 7-trinsskalaen. Okay. Og det svarer til 8,8 efter Ja. 13-skalaen, som du sikkert Ja. har. Her er en tabel for de to, som vi har her på Færøerne, haft indtil for nylig. Det der hedder 13-skalaen og 7-trin. Hvis man fik 6 efter 13-skalaen, så svarer det til 2 efter 7-trinsskalaen. Okay. Og når der står her, men det kommer vi tilbage til. Så vi får bare tucci i Island der der. Ja. Nul tucci, og så sådan der. Ja. Ja, kære venner, så er klokken blevet 5, og vi starter en ny runde med kode 2 orientering til optagelse på Flåskabsaters bachelor og chauffør eller bifags uddannelser. Og vi har jo sendt sådan en folder ud til alle husstandene på Færøerne, og dem kan man selvfølgelig få flere af, hvis man vil, og ellers kan man jo se om alle uddannelserne inde på vores hjemmeside www.cetur.fo, og der er der et link, der hedder optagelse, hvor man kan gå ind og få alle oplysningerne omkring, hvordan man søger, få adgang til et online ansøgningsskema, og der findes også en papirmulighed, og der findes en god og grundig vejledning til at udfylde skemaerne, både det online og papirskemaet. Og det er jo sådan, at de fleste uddannelser bliver der optaget til her hvert år, men vi kan jo lige løbe dem igennem, dem der er optagelse til her i år. Og til bacheloruddannelsen, der er det jo altså til sygeplejerske, det er til Oske, og det er færøsk, det er historie, det er samfélagsvísindi, socialvísindi og samfélagsplanlægning, og politik og umsætning. Og så er det til folkeskolelærer og til pædagog og til økonomi i alle sammen på bachelorniveau. Og som sidefag, som er 1,5 til 2 års uddannelse i forbindelse med et hovedfag, der er der altså optagelse til i færøsk, i historie, i samfundsfag, socialvísindi, samfélagsplanlægning, politik og omsætning og matematik. Og det søger man altså på samme ansøgningsskema, og der har vi jo altså 2 forskellige ansøgningsrunder. Den vi orienterer om her, som jo er det, der kræver mere end bare et eksamenspapir, det er kode 2 og de kvalifikationer, der hører til der. Hvis man har rigtig gode papirer, så kan man jo søge kode 1 og komme ind der, og der er ansøgningsfristen 1. juli, og det er altid ved midnatstid. Og som sagt, vi vil meget gerne have, at man søger online, men der er stadig mulighed for at lave en papiransøgning. Og der er det jo så, at sådan et ansøgningsskema, det skal vi så kigge lidt nærmere på, men først kan vi jo måske lige sige, hvad er det egentlig kode 2 handler om, og hvad er det for ansøgere, som med fordel kan søge kode 2. Som sagt, kode 1, det er når man kun har sit eksamensbevis, sit adgangsudgivende eksamensbevis, gymnasialt minimum, og søger på baggrund af det. Men i kode 2 har man altså mulighed for at søge, hvis man ikke tror på, at ens gennemsnit på en adgangsgivende eksamen er højt nok til, at man kommer ind. Så er det, at kode 2 giver mulighed for, at man dokumenterer og viser, at man har nogle andre kvalifikationer end en ungdomsuddannelse, som altså ikke har et højt nok gennemsnit i sig selv.
Og det er så de forskellige kvalifikationer, vi skal komme nærmere ind på, hvad det er for nogen, og hvordan man kan få dem præsenteret og dokumenteret. Andre, der kan søge gennem kvote 2, det er altså studenter med et udenlandsk eksamensbevis. Og så er der endelig den tredje gruppe, som er folk, som ikke har et formelt adgangsgivende eksamen i form af et gymnasialt minimumsbevis. Men de har noget andet tilsvarende og kan dokumentere, at de kan de samme ting, som hvis man havde taget en gymnasial ungdomsuddannelse. Så det er altså en dispensationsmulighed, som der er meget få, der søger og kommer ind på. Fordi der skal helt særlige ting til, som skal opveje, at man ikke har en gymnasial ungdomsuddannelse. Hvis man søger kvote 2 nu her inden 15. april, eller 15. april i løbet af dagen, så er det også en kvote 1 ansøgning. Det vil sige, at man skal ikke søge 2 gange, hvis man også vil prøves i kvote 1. Så hvis man sender en kvote 2 ansøgning, hvor der jo også hører et gymnasialt minimumsfag med som dokumentation, så er det også en kvote 1 ansøgning. Nogle spørgsmål til det? Nej. Okay. Og så er det jo, at hvis vi skal kigge på det ansøgningsskema, som jo man kan se inde på nettet, og som vi har printet ud her i lokalet, at det starter jo, det hedder jo ansøgningsskema i 2017 kvote 2, med nogle personlige oplysninger, og hvis man ikke har et p-tal, og det har de allerfleste jo, når man søger her med et eksamensbevis fra Færøerne, så kan man jo skrive sin fødselsdato, hvis man ikke har de 3 sidste cifre i p-tallet. Og så er statsborgerskab er for de fleste, der bor på Færøerne, men jo altså ikke for alle, dansk. Og det er vigtigt, at man skriver sin e-mail klart og tydeligt. Og hvis man har særlige handicap, kan man notere det, sådan at vi kan være forberedt på at tage vel imod folk, som har et handicap, som vi kan gøre det, vi nu kan gøre for at afhjælpe. Optagelsesgrundlaget er jo til et universitets bachelorstudium en gymnasial ungdomsuddannelse eller gymnasial minimum som standard. Og derfor så skal man jo så her krydse af, hvad det er for en, man har, og skrive på, hvornår den er taget, og hvilket gennemsnit, og efter hvilken skala man har fået den, og så gerne et bilagnummer. Og gennemsnittet, som man skal bruge her, det er jo det gennemsnit, som står nederst på ens eksamensbevis typisk, og med et gennemsnit af alle de fag, og både og med årskarakter og eksamenskarakter, og hvis man har bonuspoint og så videre, så er det det nederste gennemsnit, som står på ens eksamensbevis, man skriver ind her. Og så er der det særlige til visse uddannelser, at man udover at have et bevis, så skal man også have nogle bestemte fag på nogle bestemte niveauer. For eksempel altså til færøsk og til støtfløje og bøvskabberfløje, der er der særlige fagkrav, og at de skal være på et bestemt niveau, så det skal man så også lige skrive ind her, og igen efter hvilken karakterskala man har fået det pågældende gennemsnit. Og alt er jo så dokumenteret i eksamensbeviset, som man jo altså også sender med. Og hvis man ikke har en færøsk uddannelse her, så kan man jo altså i punktet nedenunder med Anna skrive, hvad for et eksamensbevis man så har, og gennemsnittet derfra. Og så er det jo sådan, at man kan søge op til 3 forskellige uddannelser på én gang i prioriteret rækkefølge. Og det vil sige, at det man helst vil ind til, det skriver man øverst som nummer 1, og hvis man kun har et ønske, så skriver man bare 1. Men hvis man
har lyst til at komme ind på en anden uddannelse, hvis man ikke kommer ind på sin første prioritet, så skriver man jo altså 2 og 3, som det nu passer i. Og der er det så sådan, at hvis man nu skriver for eksempel 2, og man kommer ind på nummer 2 prioritet, så kan man sætte kryds her, hvis man har lyst til at stå på venteliste til sin første prioritet. Men kun til sin første prioritet kan man komme på venteliste, hvis man kommer ind på en af de lavere rangerede prioriteringer. Men altså, hvis man ikke har interesse for andet end en uddannelse, så er der ingen grund til at skrive mere end en. Men man må gerne, hvis man har lyst til at tage imod et andet tilbud. Spørgsmål til det? Godt. Men altså, her er så opregnet de uddannelser, som vi tager op her i næste runde. Og så er underskriften og datoen jo altså også vigtig i forbindelse med sådan et ansøgningsskema. For uden det, så gælder den ikke. Og så står der her, hvordan man kan sende det med e-mail eller med post, eller aflevere det her i postkassen. Og det er altså sådan, at beskeden på ansøgningen, det er 19. juli, også for dem, der søger allerede nu her 15. april. Fordi det skal ses i forbindelse med dem, der søger kvote 1 1. juli, og derfor sker behandlingen så de første par uger i juli, og så får man besked 19. juli om, at man forhåbentlig er kommet ind, eller at man står på venteliste. En tredje mulighed er, at man ikke opfylder kravene, at man ikke har en gymnasial ungdomsuddannelse for eksempel. Jamen så er man hverken optaget eller på venteliste, for så opfylder man ikke kravene. Og har ikke fået dispensation, hvis man nu har søgt om det. Og når man så har fået besked om, at man forhåbentlig er optaget, så skal man så sige ja tak inden den 1. august. Ellers går pladsen videre til dem, der er på venteliste, hvis det er en uddannelse med adgangsbegrænsning. Så det er sådan datoerne og proceduren for ansøgningen her til vores bachelor- og bifags uddannelser. På vejledningen, der er der en oversigt over, hvad de mindste vejledningen ligger bagest. Ja, de sidste 2 sider, det er vejledningen, det er uddelende her. Der står i punkt 2 under det, der hedder optagelsesgrundlag, der står der, at sidste år var der altså adgangsbegrænsning til 4 af bacheloruddannelserne. Det var til læreruddannelsen, hvor kvote 1-kravet var 7,7 efter 7-trinsskalaen, og det svarer til 8,6 efter 13-skalaen. Og det var det var, da folk i første omgang fik besked om det. Så var der nogen, der ikke tog imod eller fandt andre aktiviteter og meldte fra, og så kom der nogen ind på ventelisten, så blev den nogle decimaler lavere. Til pædagoguddannelsen var det 6,1 efter 7-trinsskalaen, og den endte på, og det svarer til 8,0 efter 13-skalaen. Sygeplejeuddannelsen er den, der er sværest at komme ind på efter kvote 1. Der var den 8,0 efter 7-trinsskalaen, der svarer til 8,7 efter 13-skalaen. Og økonomi, den var 7,7 efter 7-trinsskalaen og 8,6 efter 13-skalaen. Og det er jo specielt de uddannelser, at kvote 2 er interessant, fordi det er ikke alle, der opfylder de her fagkrav og karakterkrav. Men der er det så, at kvote 2-muligheden er der,
at man med andre kvalifikationer kan få en chance for at komme ind med de her 30% af pladserne, som bliver fyldt op af kvote 2 ansøgere. Mangler du papir og blyant, så ligger det her. Ja. Ja. Så vi ved jo ikke, hvad det bliver i år, fordi vi ved ikke, hvor mange der søger. De her quotienter har ligget lidt stabilt faktisk her over de senere år. Det er ikke sådan, at de har været langt over 9, eller de har været nede under 7,5 efter 13-skalaen. De har ligget nogenlunde stabilt der i 8, et eller andet efter 13-skalaen. Men hvordan det bliver til i år her, det ved vi jo ikke. De kan blive højere, de kan blive lavere, men det er bare sådan niveauet. Så altså, hvis folk har for eksempel 9,0 og spørger, skal jeg søge kvote 2 eller ej, så tør jeg jo ikke at garantere, du kan bare søge kvote 1, fordi det har aldrig været så højt, så du kommer nok ind. Hvis det så pludselig viser sig, at der er flere ansøgere, der har mere end det, så står man jo og er sorte pærer og måske har lovet noget, man kan ikke love noget, og derfor må folk prøve, og det er jo derfor, der er forholdsvis mange, der søger gennem kvote 2, fordi de føler, at de måske ikke er sikre på at komme ind efter kvote 1. Spørgsmål til det? Hvordan ikke flere søger? Jamen altså, til sygeplejerske, som er den, der er allermest populær og eftertragtet, og med flest ansøgere, der er vi altså over 90 ansøgere i alt, og hvoraf over 50 har været kvote 2 ansøgninger til 10 pladser. Så der er hård konkurrence. Det er vigtigt, at man laver en god ansøgning, og det er jo så det, vi skal til at kigge på her. Hvad er det så for nogle ting, man eventuelt, hvis man nu har et snit, sådan igen snit på, lad os sige, 8,0 efter den gamle, eller 6,0 efter 7-trinsskalaen. Hvad er det så for nogle ting, man kan bruge til at forbedre sine chancer i kvote 2? Og der er det jo, at hvis vi går tilbage til vores ansøgningsskema og kigger om på side 2, så er der jo her mulighed for at opregne de forskellige kvalifikationer, som man nu har. Og der handler det om, at man har flere forskellige af de her kvalifikationer. Det er ikke særlig smart at have alt i en inden for et område. Altså for eksempel, at man har 5 års arbejdserfaring, men ikke nogen af de andre aktiviteter eller kvalifikationer. Men en ting, man kigger på, det er, at man ud over den basale gymnasiale minimumsspekt, at man så har noget andet af uddannelse. Enten er begyndt, eller har været i gang, eller fuldført en anden videregående uddannelse. Det er positivt, og det skriver man så her, så dokumenterer det med et bilag, som skal lægges ved. Ikke? Men altså, der er nogen, som måske har taget et halvt eller et helt år af en anden uddannelse. Det tæller også med. Man skal bare have bestået en eksamen. Det er ikke nok bare at have været tilmeldt, og så gået der et halvt eller et helt år og ikke taget nogen eksamener, fordi så kan man jo ikke ligesom vide, hvad man har fået ud af det. Så det er det, man kan nævne her og bruge her. Har I været i gang med nogle andre uddannelser, eller suppleret med nogle fag, eller sådan noget, som I kan få på, så gør I det. Hvis man har været på folkehøjskole, eller husholdningsskole, eller andre uformelle uddannelser, hvor man ikke har fået karakterer og sådan noget, men altså har været i et folkeoplysende institution, som en folkehøjskole for eksempel, så tæller det også positivt. Og det skal så dokumenteres. Selvom man ikke har fået eksamenspapir, så får man altid et stykke papir, et diplom, at man har gået der i den og den periode, og det er så dokumentation. Så er der også nogen, der supplerer med gymnasiale fag.
nogle fag, de ikke havde plads til at tage, mens de tog eksamen, så kan man få et højere niveau, eller et nyt fag, eller et eller andet. Og sådan nogle suppleringsfag, det er også positivt. Ligesom kurser af længerevarende art og relevans for uddannelsen, det er også positivt, og det kan man dokumentere her. Hej. Hej, hej. Undskyld, jeg kommer meget for sent. Ja, men du tager det som det kommer. Du skal få de her ting, som vi andre har fået. Det er selve skemaet, vi er ved at kigge på, og her er der en dagsorden for kode 2. Vi er i gang med at kigge på, hvad det er for nogle kvalifikationer, man ligesom kan bruge og dokumentere i sin kvote 2-ansøgning. Og vi har været inde på videregående uddannelser og andre afsluttede uddannelser, højskoleophold, og er kommet til punkt 7 her i ansøgningsskemaet, hvor det handler om gymnasiale suppleringskurser og andre længerevarende ved relevante kurser, som man kan dokumentere og få til at tælle med her. Og så er der jo en meget brugt kvalifikation her, det er at have haft erhvervserfaring og haft job, arbejde. Og der skelner vi så mellem, kan man sige, relevante for uddannelsen og ikke relevante. Og det kan man så være lidt i tvivl om nogle gange måske, og der kan man jo eventuelt kontakte studievejlederen på den pågældende uddannelse, hvis man er i tvivl om det. Men man kan skrive det på, man vil, og til at dokumentere det, der findes der jo her i ansøgningsskema det, der hedder en bortdan fra arbejdsgivere. Sådan et skema her, hvor man skriver sit navn og sin fødselsdato, p-tal, og hvilken periode man har arbejdet, og hvor mange timer i gennemsnit per uge, og hvad det er for en type arbejde, og så med underskrift og datering og stempel fra arbejdsgiveren. Og det er alle de her forskellige kvalifikationer, man også har haft, som måske ikke er erhvervsarbejde. Der skal man også have dokumenteret det med sådan en underskrift fra en anden ansvarlig person. Og der ligger sådan et eksemplar her, og den kan man jo så kopiere, hvis man nu har 2, 3, 4, 5 stykker af den slags. Det kan man godt. Fordi alle de her dokumenter og kvalifikationer, de skal jo så dokumenteres for, at de tæller med i sådan en kvote 2-ansøgning. Og jo flere forskellige man har, jo bedre. Jo mere relevante de er for uddannelsen, jo bedre. Udover erhvervserfaringer, så er sådan noget som udlandsophold af længerevarende karakter, minimum 2-3 måneder, som man så kan dokumentere ved hotelregninger, eller flybilletter, eller dato på billeder, man har taget, eller hvad man nu har. Og hvis man har arbejdet, så er det jo i udlandet, taget sprogkurser eller noget andet, jamen så er det jo også en mulighed at dokumentere det på den måde. Og så er der en opsamlingsgruppe her til sidst ved 10'eren, hvor man kan dokumentere andre kvalifikationer. Det kan være inden for sprog, at man er særlig god til andre end de traditionelle sprog, vi kan på Færøerne. Og hvis man har IT-erfaringer, og hvis man har været fritidsleder, at man har været idrætstræner, eller været i et eller andet ansvarsjob. Røde Kors har besøgstjeneste, og nogle er søndagsskolelærer, og andre er fodboldtrænere, eller sådan noget. Så er det også noget, man kan få til at tælle med, og det skal dokumenteres ligesom en arbejdsgivererklæring for traditionelt job. Det er ligesom de punkter, som man kan få til at tælle med. Og der er det så sådan, at hvis man nu er i gang med noget, så kan man jo ikke dokumentere det længere frem end her til 1. april eller 15. april. Men hvis man skriver det op her og har en kan man sige, en plan for at supplere et fag, tage et arbejde eller til udlandet, så kan man skrive det på her, så skal man bare dokumentere det inden 1. juli, hvor kvote 1-fristen er. Så de ting, man laver fra nu af og frem til 1. juli, hvis det er noget, der kan man sige, hører ind under de
kvalifikationer her, så kan det også tælle med under forudsætning af, at det står her nu som planlagt, og så at det bliver dokumenteret inden 1. juli. Så sender man en dokumentation for det ind. Er I med på det? Mhm. Så der er nogen, der kan nå at hente nogle point, eller få nogle nye kvalifikationer, som man måske ikke har været opmærksom på før. Og de her ting, det er jo godt at vide, når man egentlig går ud af skolen, fordi så kan man jo tænke over, hvad er det egentlig, man skal lave, hvis man nu om et år, 2, 3 eller 5 har lyst at søge ind igen, og så bruge tiden til at få nogle af de her kvalifikationer på plads. Fordi jo flere forskellige, jo bedre, og de skal så have en vis varighed. Altså job eller udlandsophold på 3 uger, det regner vi ikke rigtig for noget. Vi skal op med 2-3 måneders varighed og op efter. Men det er altså bedre at have 5 forskellige typer af de her kvalifikationer, end at have 5 år af det samme arbejde. Og her, der opregner man det bare, men så skal der vedlægges bilag, som jo altså, kan man sige, er jeres opgave at få det i orden. Fordi hvis det ikke bliver dokumenteret, og med underskrift og så videre, så tæller det ikke rigtigt. Det her, det er jo noget af det, I har gjort, og der er nogle få måneder endnu, der kan hentes lidt ind. Men den sidste, og måske næsten vigtigste ting i forbindelse med kvote 2, det er jo, at man også har mulighed for at skal skrive en motiveret ansøgning. Grundgiven omsorg. Og der er jo altså en side sat af til det her i ansøgningsskemaet. Og det vil sige, at en side, det er ligesom det, man forestiller sig til det. Og der har I chancen for at vise, hvad I dur til, og fortælle, hvor velforberedt og motiveret, og hvordan I har indstillet jer på at søge ind til den her uddannelse, hvad I har gjort for det. Hvor I har fået ideen og motivationen for at søge ind til den uddannelse fra. Det kan være personlige oplevelser, og det kan være fra arbejde, eller det kan være fra undervisning, det kan være fra fjernsyn, og hvor som helst. Det, der er vigtigt, det er, at man argumenterer, og man reflekterer over den ballast, man har af erfaringer og oplevelser og fag og uddannelser og sådan noget i sådan en. Og så er det vigtigt, at man udover hvad man har forberedt sig til, at man også har været inde og kigge på, hvad er det egentlig for en uddannelse? Hvad er det for nogle ting, man arbejder med, og man skal sætte sig ind i, og der er måske noget, der er mere interessant end andet af det, og en måske prioritering af, hvad man er særligt interesseret i den sammenhæng af selve uddannelsesforløbet. Og så ikke mindst som det tredje, at man fortæller sine overvejelser over, hvad man vil bruge den her uddannelse til. Hvad er det? Hvor er man henne om 6 år, eller 10 år for den sags skyld? Hvad vil man bruge uddannelsen til? Det er også vigtigt at få jeres velovervejede tanker omkring sådan noget fremstillet i sådan en motiveret ansøgning eller grundgiven omsorg. Og det er der, I kan være kreative, det er der, I kan få indflydelse nu, og man kan få al den hjælp og assistance, man vil fra gode folk. Skal selvfølgelig stå inden for det, der er der. Og jeg har prøvet her at samle et par eksempler på sådan nogle motiverede ansøgninger og nogle gode idéer til, hvordan man kommer i gang, og hvordan man får samlet sådan noget. Og dem får I selvfølgelig her, og det kan folk ude i landet altså også sende en mail til mig på ask@sator.fo for at få mulighed for det. Der er et sæt med 3, som vi kan kigge på, og jeg kan jo lige sådan måske nævne nogle af de her vigtige ting i den forbindelse, og ellers kan det være, at I har nogle spørgsmål til det jo også, fordi det er
det er svært at give en facitliste, og man må jo gerne være lidt original i den her sammenhæng, og have en god indledning og en skrap afslutning, sådan at folk lægger mærke til det her, fordi der kommer måske 50 andre også, og der er det jo vigtigt, at jeres kommer til at skinne igennem. Og man skal jo ikke skjule talenterne, man skal ikke overdrive og prale eller lyve eller sådan noget, men altså få det frem, som er relevant og som man kan stå indenfor. Og det er samtidig, at det er en god idé at snakke med venner og bekendte om, hvad er det egentlig, jeg har af kvalifikationer, som er vigtige at få med i den her sammenhæng. Det er den udfordring, I har nu 14 dage til at få på plads, kan man sige. Ikke? Og man kan hente idéer på nettet, og som sagt har jeg prøvet at samle nogle af de idéer, som jeg har hørt og tror kan virke. Og noget virker for nogen, og noget for nogle andre, og derfor er det jo en meget personlig og individuel sag, som man skal være så kreativ som muligt for det, fordi den er altså rigtig vigtig. Og der kan I med jeres egne ord fortælle, hvorfor I bør optages. Hvad det er for nogle kvalifikationer, I kan bidrage med i uddannelsen, og at I har udviklet jer måske siden I tog den gymnasiale ungdomsuddannelse for få eller flere år siden. Ikke også? Hvad er der sket? Hvad har I oplevet, som er med til at pege imod, at I skal altså ind til den uddannelse, som I gerne vil? Og der er det jo altså, at det er jo de her uddannelser, hvor vi har adgangsbegrænsning af den kvote 2, er særlig interessant, fordi ved visse af uddannelserne, historie for eksempel, ikke, jamen der skal man have bestået en gymnasial minimumsudbildning. Der har aldrig været adgangsbegrænsning. Der er alle blevet optaget. Men til sygeplejerske, lærer, pædagog og økonomi, bacheloruddannelserne der har der været adgangsbegrænsning højere eller lavere de sidste år, hvor vi har haft det store sammenlagte universitet. Og vi var inde på, at man kan jo kigge på, hvad var karakterkravene efter kvote 1 lidt sidste år. Og de står her i vejledningen, og det er jo ikke nogen garanti for, at hvis man har det, så kommer man ind i år. Sådan, de her karakterer, det var jo som det var sidste år. Og det kommer sandsynligvis til at ligge nogenlunde på det niveau, men vi ved det ikke. Det kan være, at der bliver adgangsbegrænsning til nogle af de fag, der ikke har været før, og omvendt, at der ikke er så mange ansøgere, så der ikke bliver adgangsbegrænsning til alle uddannelser, der har været, det ved vi ikke. Men det har ligget ret stabilt med, hvor der har været adgangsbegrænsning og på hvilket niveau. Men der er det så, man kan sige, at selvfølgelig betyder karaktererne også noget i den adgangsgivende eksamen, selvom man måske ikke kommer ind efter kvote 1. Det er ikke lige meget, om man lige bestemt bare er bestået med 6,0 eller 2,0 efter den ene og den anden skala. Jo tættere man ligger på det, der er kvote 1-kravet, hvis man ikke kommer ind der, jo bedre er det. Og der kan også være, at der er enkelte fag i sit eksamensbevis, som er, hvis man har gode karakterer der, det kan have en positiv betydning. Så eksamensbeviset betyder stadigvæk ret så meget, når vi kigger på en kvote 2-ansøgning. Og alle de her kvalifikationer og eksamensbeviset og motiveret ansøgning, det er det, der så ligesom er den nye helhedsvurdering, som der bliver foretaget, og hvor ansøgerne så bliver ligesom prioriteret til de der op til 30%, som kommer ind gennem kvote 2 til vores uddannelser. Og for sygeplejeuddannelsen, som I måske ved, så er der 30 pladser, og 30%, det giver cirka 9 pladser i kvote 2, og sidste år, der var der altså over 50 kvote 2 ansøgninger, så det er hver 5. 6. ansøger, der kommer ind. Så der er hård konkurrence. Det er den uddannelse her på
på stedet, som der er hårdest konkurrence, eller flest ansøgere, og det højeste gennemsnit for at komme ind. Så det gælder virkelig om at gøre sig umage og sælge sig så dyrt som muligt. Så det kan være, at I har nogle spørgsmål til det her nu, så er I jo velkommen til at fremsætte det. Ja, altså jeg har et spørgsmål. Du forstår først, ikke? Jeg siger det i hvert fald. Ja, okay, fint. Du siger, at det her, man skal altid grundkjøre, hvor man vil have sig udbyggelsen, eller hvad man vil bruge noget til, da? Ja. Hvordan vidt skal man liksom grundkjøre det her? Jeg husker, om man ikke vil starves vidt ved beina veien, altså om man vil blive på det og så videre, altså hvordan vidt skal man ordentlig forklare, hvad man vil bruge noget til? Hvad er det som bekymringsspunkt? Jo, altså der bliver spurgt om, hvor meget skal man begrunde. Ja. Nu siger jeg det til folk, der sidder derude fra, hvor de får repeteret spørgsmål. Det er ikke sikkert, at den går så godt igen. At der bliver spurgt her fra lokalet om, hvad man skal, hvor meget man skal begrunde, hvad man vil bruge uddannelsen til. Og der kan man jo sige, altså man har en side cirka til at fortælle om sin motivation og sit engagement og interesse for uddannelsen og hvad man vil bruge det til. Så der er jo en vis, kan man sige, pladsbegrænsning. Og det er jo for at finde ud af, om man har gjort sig nogle tanker overhovedet. Og der er jo ikke nogen, der tjekker om 5 år, at du nu gør, som du har lyst til dengang. Men det viser jo, at du er interesseret og motiveret og har gjort dig nogle tanker. Og det er vigtigt at få dem frem, og så må man gøre så meget og lidt ud af det, man synes, at det kan være, og der er plads til. Det kan godt være, at det ikke er særlig smart. Nu tager jeg den her uddannelse, men jeg gider altså ikke at bruge den. Det er måske ikke så stærkt et argument. Nej. Men derfor kan man jo godt bruge sygeplejeuddannelsen til noget andet og blive sygeplejerske. Og det kan man jo så måske argumentere og fremføre, og det kan jo være spændende. Fordi man kan jo bygge videre på en sygeplejeuddannelse, og den kan jo være ved siden af en anden uddannelse og så videre, og det kan give mening på den måde. Ja. Okay. Så er der plus om man til dømes søger ind af lærerudbygningsene, og at man så skriver, at man vil gerne være lærere? Eller er det helt værd et minus, som man skriver, at man faktisk vil bruge det til at læse videre dans eller whatever. Og så undervist du i minusskolen eller noget andet. Helt her været en afgørende faktor, at skrive sig så? Nej, det ved jeg. Nu sidder jeg jo desværre, eller heldigvis ikke i optagelsesudvalget. Og som sagt, alle de her ting i kvote 2 er en helhedsvurdering. Men altså, en læreruddannelse fører jo til meget andet end en lærerjob. Ja. Og man kan bygge videre, og man kan jo undervejs få nye tanker. Og hvis du ser på folk, der tog en læreruddannelse for 10 eller 20 år siden, det er måske kun halvdelen, der fungerer som lærer i dag, fordi de har fundet andre ting og videre uddannet sig og så videre. Ikke? Det er jo, uddannelsen er jo ikke kun beregnet til én bestemt ting. Men nu siger du det her med, at du kunne tænke dig at være gymnasielærer, så vil jeg jo nok anbefale dig at vælge noget andet end folkeskolelærer, fordi det er jo noget helt andet. Okay, jeg ved godt, at der er nogen, der er folkeskolelærer og studenterskolelærer, men det er jo 2 uddannelser ved siden af hinanden. Det kan vi på Færøerne endnu, det er det, man ikke kan i Danmark, men det er en anden historie. Men altså, selvfølgelig kan du have gavn og glæde af din folkeskolelærer, men du får ikke særlig meget merit i en universitetsuddannelse til studenterskolelærer. Men alle gode argumenter og idéer med, og hvad uddannelsen kan bruges til, det handler jo om, hvordan du ligesom præsenterer det, og dine overvejelser omkring det, og argumentationen, og ræsonnementerne bag det, det er det, der tæller.
og ikke om du vælger et bestemt job eller Okay. sådan noget. Så der kan man jo fantasere og drømme og forestille sig det ene og det andet. Og nogen vil læse økonomi, fordi de vil rette op på virksomhedens eller landets eller noget andets økonomi. Ikke også? Og der kan være mere og mindre stærke argumenter og motivationer for det. Det handler om, det er, at du reflekterer over dit valg. Hvorfor vil du den her uddannelse? Hvad er det i uddannelsen, der er interessant, og du har brug for og kan bidrage med noget? Og hvad kan det så åbne op af muligheder bagefter? Giver det mening? Ja, jeg fik svar på spørgsmålet. Så er det vigtigere, at jeg skriver om sådan en førskolen, eller kan jeg, altså, er det okay, hvis jeg skriver en altså, anskolen? Eller er det vigtigere, at jeg får altså, hjælp og skrive det her til førskolen? Altså, på Færøerne, der er der jo et færøsk undervisningssprog primært. Dansk, det accepteres nogle gange, og der er jo enkelte engelske oplæg, og der er nogle få lærere, men altså, jeg synes, det er vigtigt, at du præsenterer det på færøsk, og at det kan være, at man vil have dokumentation for, og det er en af de ting, der også står i vejledningen, hvordan, hvis man ikke har en færøsk eksamensbevis, hvordan du har det med færøsk. Både formelt gennem eventuelt uddannelse, sommerkurser eller noget andet, eller reelt med, hvordan du klarer dagligdagen. Fordi udgangspunktet er, at undervisningen er på færøsk, og at man afleverer, og man kommunikerer på færøsk. Det er lidt underligt, at jeg sidder og siger det her som dansk, men sådan er det. Og dansk, kan man sige, det er også godt at kunne, hvis man også kan færøsk. Men du skal dokumentere, hvad du har af færøske formelle kvalifikationer og uformelle. Og det kan være, at du har lært dig færøsk uden at have taget et kursus overhovedet på aftenskole eller andet sted, og at du ikke har noget papir på det. Men hvis du viser dig, og du eventuelt bliver indkaldt til en prøve, fordi de ikke kan vide om hvor meget og hvor lidt færøsk du kan, så kan du eventuelt komme i den situation. Hvis nu man sender en omsøgt i sommer og kommer ind, men at det händer som det man ikke kan läsa nu i sommar, men kan man så utskjuta det här till nästa år? Alltså, kan man ha så godt et plads til gåvar? Altså, normalt så får man jo ikke orlov, inden man overhovedet er begyndt. Nej. Med mindre der er tvingende omstændigheder. Ja. Altså, man kan jo komme ud for ulykker og sygdom og sådan noget. Eller på barsel, men det ved man jo så lige lidt i forvejen jo normalt. Men man starter ikke med at have orlov. Okay. Men man kan jo sige nej tak til uddannelsen, og så kan man jo søge næste år. Hvis man kommer ind i år, så er der sikkert også gode chancer for, at man kommer ind næste år. Mm-hmm. Men man kan ikke sige nej, jeg prøver lige i år, fordi så får jeg en ekstra chance, og så, men jeg gider ikke at starte, fordi jeg skal altså lige noget andet eller sådan noget. Mm-hmm. Det er ikke et orlovsargument. Nej. Men altså, det er klart, der kan jo ske ting og sager fra nu og til 1. september
der gør, at det ikke er muligt, og så må man jo tage konsekvenserne af det. Er studiestart 1. september? Sidste uge, sidste 10 dage er august. Okay. Ja. Der begynder de forskellige uddannelser. Mm-hmm. Så jeg ved ikke, om det er svar på det, men altså... Jeg skulle altså spørge om, altså jeg forstår ikke alt det, som du siger, altså, hvis jeg har akkurat som familieantallet som jeg skal have, men jeg har altså utlændskt studentspræk, så skal jeg, altså jeg kan ikke søge om kode 1, eller hvad? Eller skal jeg søge? Jo, det kan, vi siger, at nordiske uddannelser kan søge gennem kode 1, og så kigger man kun på eksamensgennemsnittet. Okay, ja. Hvis det er et ikke-nordisk eksamensbevis, man søger på baggrund af, så skal man søge nu kvote 2. Og jeg vil anbefale, at du gør det nu, men det er op til dig. Altså, jeg søger ikke en bage. Så søger jeg bare en kvote 2. Og ja, og kvote 2 ansøgning er også en kvote 1 Okay, ja, ansøgning. det er det, som jeg ikke forstår. Okay. Ja. At man skal ikke søge 2 gange. Nej, okay. Når du søger nu, Ja. så er det både, kan man sige, en kvote 2 og en kvote 1. Okay. Fordi i kvote 1 kigger man kun på eksamensbeviset. Hvis det nu skulle vise sig, at dit eksamensbevis var højt nok til at blive blandt de 20, der kommer ind til sygepleje, så kan man automatisk. Ja. Ja, okay. Chancerne, eller ideen med kvote 2, det er jo, at man får en ekstra chance, hvis man har nogle af de her kvalifikationer, som vi nu har været inde på. Hvor længe har du været på Færøerne? Jeg kom i 15. Ja, okay. Så. Skulle du søge jo bare noget, men jeg tror det ikke ordentligt, altså. Før nu. Ja. Okay. Ja. Andre spørgsmål her i forbindelse med kvote 2 generelt, eller den motiverede ansøgning? Nej. Men altså, lige så vel som folk, der sidder ude og ser og hører omkring det her, så er I velkommen til at kontakte enten studievejlederen på den uddannelse, I nu vil ind på. Der er jo en oversigt inde på hjemmesiden. Der er jo en speciel studievejleder for sygeplejeuddannelsen, der er en for læreruddannelsen og en for de andre uddannelser, og der er telefonnummer og e-mail, og de vil jo så kunne gå ind mere, kan man sige, i de fagspecifikke spørgsmål og tvivl, man måtte have. Jeg giver sådan måske mere en bred almen, som kan tilfredsstille de fleste, og i hvert fald få folk forhåbentlig i gang med at skrive en god ansøgning. Og som sagt, vi vil gerne have dem online, men man kan også aflevere det med papir med posten i konvolut. Det var eftertræt fra mig. Jeg behøver ikke altså, gøre ind altså, hvad siger man? Altså, han kan skala som vi bruger i Østlandet. Ja. Altså, jeg behøver ikke gøre det ind, altså, altså, det er... Det er jo... Det ville være en god idé, at man fik vurderet, men når det er tale om de nordiske, så kræver vi ikke, at man har en dokumentation for, hvad uddannelsen kræver, hvad den svarer til fordi vi kender de nordiske landes uddannelser og ungdomsuddannelser, ikke? Og den islandske studentereksamen er jo en 4-årig. Ja. Har været, jeg ved ikke om de er jo op. Ja, det er det, men altså jeg tog det på 3 år, men det er det 4 år.
Okay, Men du kan altså, hvis du, altså, ja, okay. så kan man tage det på 3 år. Ja, men det vil sige, det er niveaumæssigt jo, kan man sige, det samme som vores studentereksamen, eller HF, eller hvad vi har. Og så er det et spørgsmål om at oversætte karaktererne, og der findes skalaer, der sammenligner den islandske med den færøske, danske karakterskala. Så det klarer vi. Okay, super. Ja. Er der flere ting her på falderebet, så er I jo velkommen. Jeg har ikke nævnt det her med, at der findes en fuldmagt, hvis det nu er, man for eksempel er ude i urskoven der mellem den 19. juli og 1. august, og ikke selv kan svare på, at man har fået besked om, at man er blevet optaget. Så kan man give en person fuldmagt, fuldtrue, til at svare på, at det er ok, at jeg starter på den og den uddannelse, som man har fået tilbudt. Og der skal man så udfylde sådan en blanket, hvis man altså ikke er til stede eller kan svare på henvendelsen, som man får der den 19. juli på, at man forhåbentlig er kommet ind. Og der er det så, man har 11 dage til at svare ja tak, hvis man vil det. Og hvis man ikke er i stand til det, så kan man give sådan en fuldmagt. Så det 19. juni? Juli. 19. juli, der får man besked på både kvote 1 og kvote 2 ansøgninger. Okay. Og så skal man svare, ja, det starter vi med, at så skal man give besked inden 1. august på, at man tager imod det tilbud, man har fået. Eller mail eller brev? Det er normalt på mail. Nej. Det er nok bare engelska. Eller, ja, okay. Ja. På en boks? Ganske. Eller inn i også samme måte som man ansøker elektronisk inn i her. Ja. Ah, okay. Jeg vil først før i år, at det er elektronisk. Okay. Så kommunikationen efter, at man har fået besked, er elektronisk. At man bekræfter sin forhåbentlige tilbud om uddannelse. Yes. Men skal vi sige stop og tak for opmærksomheden nu, og så hvis I har nogle individuelle ting, I lige vil have klaret her, så har vi måske mulighed for det. Ja. Jeg tror, vi lukker ned. Ja. Så starter det. Ja. Så vis. Fint. Tak. Så kan du snakke flyt. Hvad er det, du søger ind til? Gita, lærer. Ja. Ja, og ja, til at jeg har skrevet omsøkene, altså jeg har skrevet henne klar, jeg har kjent henne ennå. Nej. Og så men jeg skriver så også jeg altså om det er noe godt å skrive at altså ikke til at jeg får skrive at jeg ikke er ferdig at arbeide som lærer, men altså om Det er der ikke noget krav om. nej, okay, fint. Ja, men bare så vet jeg det. Annars, om man har bo i utlandet nå og ikke tyder noen kurs og sånn, og ikke bo i server, og det er noe som er et irrelevant mål, sort som spansk, greksk, altså. Jamen, det er ikke irrelevant. Ja, nej, okay, det er bare ikke noe som man kan, jo, man underviser i spansk, men det passer. Ja, men jeg har også greksk, og det er ikke noe altså man kan Nej, men det viser jo, ja. hvis du har dokumentation for det har vi jo et eller andet. Altså jeg har bare dokumentation i at jeg har været her i bo her landet, altså. Og Men det i sig selv, hvis du har opholdt dig uden for Færøerne i over 3 måneder, så siger man som minimum, at det er positivt. ja.
Og om man har arbejdet, eller man har haft sprogstudier eller noget andet, jamen Ta alt heller. det gør det jo så endnu mere relevant. Men hvis du har været der i mere end 4 måneder, end 3 måneder, så vil det være positivt i en kvote 2 sammenhæng her. Okay. Men du skal jo dokumentere det på en eller anden måde. Enten ved, at du har haft adresse, eller du kan have flybilletter frem og tilbage, eller hotel, eller husleje, eller billeder med dato på, eller hvad man nu kan forestille sig. Okay, så tid accepterar att ha bojlat och här man tröstar info och bojlat och så kommer data. Det har gått alltså isen har funnit. Ich bara jag också med har flowbiljetter plus det. Altså flybilletter, det er fint. Der skal bare være minimum 3 måneder imellem. Ja, fint. Okay, jeg forstår stansk ordentligt. Det er dokumentation for, at man har været i udlandet. Ja, og du vil for eksempel bo omstændig I Grækenland. og der skal man så akkurat give ind, eller ja. Men er det så, at det her langt stadjer utenlands? Ja. Okay. Og du siger, at man skal give op for at... Man skal dokumentere. Okay, ja. Du har boet i Island. Ja, jeg har også i Luxembourg i 2 år, så jeg husker om... Ja. Hvad skal du give ind? Altså, fordi det... Altså, nogen har jo lønsedler, har bevis for, at de har tjent penge, hvis de har arbejdet. Ja. Og nogen har arbejdet i en organisation og kan få en arbejdsgivererklæring. Og nogen har bare holdt ferie, og der er flybilletter, hvis, så er det ok. Eller at man har taget et sprogkursus, eller et eller andet, der viser, at man har været væk i så lang periode, som man har. Og nogen har måske ligefrem flyttet adresse, og så kan man få udskrift fra adresse eller folkeregisteret. Men jeg bliver også at jeg ind i Rusland, det er jo islandsk, så der vil nok være om Luxembourg. Jamen, du kan gøre, det er jo... Jeg vil så ryge på billet til Rusland. Nej, men du kan jo få et udskrift fra folkeregisteret. Ja. Og det er klart, at et islandsk studentereksamensbevis, som er dit grundlag, det viser, at du har været der i 3 år i hvert fald mindst. Ja. Og det, så er det ved at være relevant. Men annars, jeg bliver ikke andet at jeg var inde oppe på det her, det er islandsk. Jeg synes ikke, at jeg var det, som man, og det gør man inde i Island, det så man der, altså føringer, altså hvor viser det, at jeg er født her i Island. Det er ikke fødselsbevis. Eller, ja, islandske statsborgere. Nej, det er ikke at det er men altså, du kunne jo sende en kopi af dit pas. Okay, ja. Okay. Findes det der? Ja, der kan jeg godt. Jamen altså, vi har du et færøsk p-tal? Ja, det har vi. Så er du jo registreret her, men altså det vil være fint, at men det kan du jo så også skrive i din ansøgning. At du har boet i Island i 15 år eller ja, der får jeg nok skrive. Eller 20. Okay. Ja, så har vi forstå alt nu. Men man kan alltid ringe eller skrive. Ja, jeg skal give dig min lille budgetkort. Kan du då söka in till? Psykologi. Ja. Vi tog inte vi som heter Miatel. Man brukar inte Miatel i Island. Man brukar det bara hvis man ska söka in till master. Tack för nu. Jag vill bara göra det. Så vil du held med det. Det var bra. Ja, så här alltså jag kände att du är inte nej, vi brukar inte Miatel. Eller hvis du ska läsa bojer, alltså master eller något annat, så ska du bruka Miatel. Men annars så jag visst kör det. Men jag måste.
Gider du at skrive din e-mail, hvis jeg nu lige tjekker op på nogle af de her ting? Navnet, ne? Ja, tak. Så altså, her var synes jeg det her var det her huset god. Det er ikke godt for mig. Det er så. Nej, den er lysgod. Jeg blev helt forvirret. Jeg ledte op og ned, og så jeg kom så helt forvirret. Ja, det her, jeg vidste ikke engang, at det var jeg så svalskød også. Nej, men vi har ellers fået et skilt op her. Ja. Altså, når jeg er i runde, altså en lille køber sig. Man kan godt fare vind i Torshavn, men ikke ret længe. Nej, det der. Jeg fandt det slet ikke. Tak skal du have. Ja. En e-mailer fra min arbeidsgivere i Grekland vil nok til at dokumentere at jeg har arbeidsgiveren. Eller skal det være... Hvis der står... altså, skal det være det som en slags stempel og underskrift og alt sådan? Altså, du skal i hvert fald have et klart underskrift. Og altså, jeg vil sige, hvis ikke det fremgår med underskrift og de der ting, så vil sådan en... Den her, det må godt være med e-mail, altså... Ja, Okay. Men vi skal have et underskrift og et eller andet stempel fra arbejdsgiveren. Okay. Og I kan godt få sådan nogle arbejdsgivererklæringer der, men de findes jo altså inde på ansøgningsskemaet og vejledningen. Problemet er, at jeg arbejder svart i Grekland. Ja, altså, Ja. jeg husker det helvede, jeg kunne ikke lægge stille til. Jeg har undgået Så jeg har godt, dokumentation. altså, jeg kan godt, altså, vise flikkullet. Ja, nemlig. Jeg hade det. Nej, det är jag kände resten av först, så min arbetsgivare i Grekland, han fick jag skilja det. Nej, men ved du hvad, så skal jeg, hvis du går ind, du kan få en engelsk udgave på... Så jag tar bara det här. Hvad? Så är det bara det här jag brukar göra. Jeg har faktisk altid det, ja. Nu skal jeg prøve at se her, det skal jeg vise jer. I Danmark bruger de nøjagtigt det samme. Der har man dansk og en engelsk. Vi har ikke nogen engelsk i. Nej. Men det kan vi altså hurtigt fabrikere. Fordi den her, den vil være brugbar. Nu skal jeg se her. I Danmark har man jo et tilsvarende system på mange måder. Og jeg vil lige se, om den vil, som jeg vil her. Jo. Optagelse.dk. Det kan I måske... jeg kan også godt printe nogen ud til. Nu skal jeg bare se, det burde vi kunne lade sig gøre her. Yes. Jeg ved, jeg skal sende det elektronisk, så jeg behøver ikke. Her. Inde på den her side, der er der nyttige oplysninger. Her står arbejdsgivererklæring. Og hvis jeg husker rigtigt, så er der 2 på dansk. Nå, den var ikke lige her, som jeg troede i første omgang, men så kigger vi lige, vi har en engelsk version. Apply for higher education. Er det her, vi skal kigge nu? Den har ikke
lige tjekke et år. Det er okay. Men, Jeg kan godt bruge det danske alltid. Altså printe det så bara eller ja, jeg ja. så sender det til Ja, ham. jeg skal, nu skal du se her, Employers Declaration. Okay, ja. Okay, ja. Here we go. Nej. Der er oven i købet 2 på den her, så jeg printer lige et par stykker ud af dem, som I kan få med. Så. Og så står der Danish Civilization Registration. Altså, Ja, der skriver du bare din fødselsdato. Okay. Altså dato, måned og år, og så medmindre du og så hvis du har dit, så kan du selv få dit p-tal til. Ja. Så bare det færdigt. Ja. Det er selvfølgelig den, og derfor bør vi have lavet sådan en på engelsk til næste år, tror jeg. Ja, eller om man uppe det var alltså föreläst. Men det är ju så kom till Island 1940 så för det mer alltså så är det för så hålls att han var alltså så för mer var det isländsk. Det är så det alltså det är grym Island det allt. Okej. Så Vet jag French med mamma? ja, Och då så har jag någon som tar sig för det. omgång. Jag har inte Det tog det inte ett år för kom. Så det är bara att lära mig alltså. Tack. Og altså, I kan finde flere, hvis I vil have, men der er 2, og dem kan I jo kopiere. Ja, super. Super duper. Og det, altså det der er, synes jeg, det er så overskueligt for alle parter at få udfyldt det her, i stedet for at man skriver på et langt stykke papir. De hvide felter, værsgo. Ja. Og der er det altså, at stemplet er vigtigt. Okay. Okay. Så. Hvor længe har du været i gang med det? Alltså 2 sommer, så allt samman cirka 2 år. Alltså så. Okay. Alltså 6 månader ungefär. Men, og du ved, her kan du jo netop se, jamen her er plads til i 2 omgange. Ja. En, altså, Ja. og man kan jo lave flere også, hvis man vil, men altså, det er så ligesom det. I det samme. Okay. Men hvis det er hos en anden arbejdsgiver, Ja, så så kan man jo tage en anden. Ja, vigtigt. Tror jeg. Ikke? Ja. Finder? Vi skal bare just tak for det. Ja, velkommen og held med det. Og som sagt, I kan jo, hvis I får nogle spørgsmål ind, kontakte studievejlederen på uddannelsen. Ja, hvis man har kontakt. Okay. Ja, jag nämnde det. Vi skriver något hvis der er først. Tusind tak for det. Velkommen. Varst du hvordan jeg søgte ind og lære udbygning, synes du? Du var ikke tærlig. Ja, men altså, ja, det var over 80. Og hvordan jeg kom ind? 35. Ja, så er der at skrive. Og 30% af de 35, som jo er en 10-12 stykker, kom ind gennem kvote 2. Hvor ligger du henne? Nå, så jeg er rundt med. Jeg havde 4,6. Ja, okay. Så det er Men det er så nogle år siden. Jamen, nej, 2 år siden. 2 år bare? Nå, jamen, du har jo så været 2. Ja. Okay. Ja, men så, altså... Ja, det er ikke min opgave at gange det. Ja? Nej, men du skriver det, der står på dit originale bevis. Ja. Og så ordner de resten. Altså, vi har ganget det. Det er også ikke, hvordan jeg har man
Nej, Og det er i det er Danmark. Det er ikke før, ja. Denne regel gælder ikke for Færøerne, eller rettere sagt, denne regel er kun i Danmark. Det har blevet mere fortalt. Ja, men man hører meget, man gerne vil høre. Ja, jeg har sikkert sjovt billeder af det. Ja, Altså, men det står ingen steder i hvert fald. Det kan du ikke dokumentere. Nej, der kan jeg ikke. Men jeg hører det indimellem også. Nå ja, men så skal vi lige have 8% mere. Ja. Men nej. nej, tværtimod kan man sige, det, man straffer de unge i forhold til... Ja. Nej, det vil jeg ikke sige straffer, men altså... Ja. I Danmark, der belønner man dem. Ja. Og så bliver det sværere for de ældre. Ja, Og her, der belønner man dem ikke, og man giver den her kvote 2. Og det er jo ofte folk, som så i hvert fald har været lidt ude efter eksamen. Ja. Og til at altså de som kommer i jøkken kvote 2 har de som oftast altså først tager det hatt for alder. Nej. Det er hverken positivt eller negativt at være 35. Ja, jeg vet ikke. Jeg også, man har jo større muligheder for at ikke droppe ud, om man er ældre, det tager man meget sikkert. Jeg vet ikke, det er onkeltyr. Ja. Men altså, det er jo indirekte en fordel ved, at du har mere at putte i en kvote 2. Du vil have større chancer for at opfylde mange af de krav, vi kigger efter i kvote 2. Ja. Hvis du er 30 år. Ja. Men altså, man bliver ikke bedre til at lære med årene. Der er der flere meninger om, tror jeg. Ja, men det kommer an på. Nu er jeg jo 65 plus. Men altså, det er ikke nogen, og der er heller ikke nogen øvre grænse for, hvor gammel man må være, for man bliver taget ind. Det var der nogle steder i gamle dage, der tog man ikke ind, når folk var over 35. Men altså, i England for eksempel, der er det lidt lettere at komme ind, hvis man er 23 og mere. Okay, ja. Fordi man siger, jamen, så har man oplevet mere, end når man er 18. Så man er lidt mere mod nogle andre omstændigheder. Men altså, vi bruger så det her system med, at du får chancen for at skrive sådan en motiveret ansøgning, du får dokumentationsmulighederne for relevante kvalifikationer og sådan noget. Så på den måde kan man jo sige, at vi honorerer folk, der har haft gode erfaringer, og hvis de så også kan forstå og formidle dem, og sætte dem ind i den her sammenhæng, og skrive en god motiveret ansøgning, så har du muligheden for at påvirke det. Ja. Selvom du ikke kan lave om på din første gymnasiale eksamen. Det der er vigtigt, det er jo, at du også fortæller i din motiverede ansøgning om, hvad det har gjort ved dig at være et andet sted. Ja, og motivationerne for at gå ind i en uddannelse, hvor det handler om formidling og pædagogiske kvalifikationer og sådan noget. Og at det er helt legitimt at udtrykke, at man ikke vil være lærer, men at man vil noget andet. Ja, okay. Altså ude i undersøgningen har jeg sådan nævnt, at jeg skulle faktisk læse retorik i Norge sidste år. Okay. Og jeg kom ikke ind til, at jeg havde dumpet et obligatorisk fag, og så... I studenterskole eller i? Ja, okay. Ja, jeg tog i Danmark, jeg tog HF i Danmark. Okay. Og det var et obligatorisk fag, jeg havde dumpet, og så i Norge samsvaret til, at jeg ikke har en fullført HF på den måten. Ja, ordentlig, ja. Så bare skal de? Ja, altså det her var ikke mere krav i behøver. Ja, okay, det kan godt være. Ja, helt sikkert, men ikke av retorik om utbildningsene. Så det eneste krav var bare at man har en HF, og det har så ikke, altså, according to det. Nej, hvis de så forstår det som, at man skal være bestået i hver eneste fag. Ja. Men
så är det alltid det som är mina frustrationer kommer vid alltså systemen och man kan inte bara omsätta det på andra måter alltså för att de ska till norsk. Jag känner en ärrente som har teacher utbildning eller teacher hon supplerar faktiskt i norra. Och hon säger att stöje alltså bara för att dumpa ska man vara alltså helt här nere och det är sån ting alltså så att det är värre bestanta i en stöje i Danmark än vad det är i norra. Så det är sån ting som inte är helt rättvist att bara alltså att omsätta. Nej. Så ja, det som jag skulle skriva på omsökningen är att jag skulle Har du lavet nogen, har du klaget nogle gange? Har du gjort opmærksom på det og forklaret nogle af de der ting? Ja, alltså jag var svag. Alltså ordentligt, alltså jag skriver en läppar till dig och ta ena så att vara att jag kunde inte göra något. Og der kan man jo så sige, at netop det, at du så har taget HF, det er jo en mulighed, hvor det kun er eksamen. Ja. Hvis du nu for eksempel havde taget en anden ungdomsuddannelse, så havde du måske haft en års karakter og veje det op imod, og så kunne det være, at du havde lettere bestået sammenlagt. Og det er risikoen, kan man sige. Men derfor, altså jeg synes da, at det er, ja. Men det er klart, der er jo forskellige tolkninger, det er der også inden for landene i virkeligheden. Nogen der går de efter gennemsnittet i et fag, der skal du have bestået. Og andre siger, at du skal være bestået i alle, både skriftlige og mundtlige års- og eksamenskarakterer og sådan noget. Ikke? Så der er jo sådan små undtagelser, og der er en vis selvbestemmelse ude omkring hos uddannelsen, der gør, at en 100% overførsel af tilsvarende forhold, det lykkes ikke altid. Nej. Og du har så været uheldig at være ude for det, må jeg sige. Ja, akkurat. Og det var forresten som et ordentligt irrelevant fag. Ja. Så her sitter man og tager færre man ikke snakker i. Så men der er jo forskellige måder at komme ind på i Norge også, altså med. Ja, der er der når vi på en kun også, så det tager vi sjovt at sige for det. Nej, men det er jo så også noget som jeg kan det altid resten. Ja. Nemlig. Ja. Så det er selvfølgelig ærgerligt, og jeg ved ikke, om der kunne være gjort noget, hvis vi har snakket sammen, eller der var beklage med det. Hvis de har deres system, og så videre, det må man jo så finde sig i. Og sådan nogle detaljer, som det jo det er jo ikke altid, man lige får tjekket dem, fordi der er jo sikkert stået et eller andet sted, at du skal være bestået. Men det er måske på side 17 nederst i en fodnote. Ja, men altså her stender det jo godt nok tydeligt og samordnet optak. Så her stender at man skal have, om man kommer fra Danmark Sverige og græsene, så her skal man have et fuldt bestået. Ja, men de kalder det generell optak, eller generell studiekompetence. Jo. Og det betyder så, at man skal have bestået. Ja. Studiekompetence i Danmark, det er bare en bestået samlet eksamen. Ja. Der må du godt være dumpet i musik eller idræt eller spansk eller hvad det er. Så er det sådan her i forrige. Jeg har jo ikke dumpet et obligatorisk fag, men det jeg har vi en HF altså. Ja. Jeg skal nok gå op her. Ja, okay. Tak for hjælp. Og jeg har så skrivet i omsøkene at jeg har skulle eller jeg atlejer at læse til retorik og så er det der, jeg ved ikke om det men altså, nu ved jeg jo, i Danmark er retorik det en af dem, der har allerhøjst karakter. Og spørgsmålet er, om du havde en chance, selvom de havde set bort fra det. Ja, men her stendte jo i 2015, her kom jeg Øtland, som sagt. Okay, som opfyldte kravet? Ja, jeg har tjekket det. Okay, hvor mange var med i sidste omgang, Eli?
vi skal nok have en engelsk udgave af den her arbejdsgivererklæring. Ja, okay. Så ja, så... Men nej, og det er måske jo ikke populært eller et eller andet i Norge, og altså, var det sidste år? Sidste år, ja, 2006 år. Ja. Men så er spørgsmålet jo, nytter det så at tage faget om og bestå det, og så søge igen, hvis man vil? Men det er uaktuelt, eller hvad? Altså, det var det som heter naturvidenskabelig faggruppe i HF, som er dumpet. Og det er jo en kæmpe stor eksamen, ja. Altså. Altså sådan noget fysik, kemi? Ja, fysik, kemi og geografi. Ja. Det var den, der var nogen, som ikke bestod. Altså du fik 0-0? 0-0, ja. Altså, ja, og jeg havde det også noget, men altså, eksamen jeg gikk så i Sverige at altså det er en kjempestor eksamen, så det er nekve ting man skal styre på. Ja, og jeg helt gikk ordentlig vel, og så spør læreren om okkurs kemist. Så man skal blanda utfarsen sammen. Så ja, nemlig, så jeg kom upp i blodtypen, skulle forklare både blodtypen, så skulle forklare det geografiska og det kemiska og det biologiska og allt det der. Og så spør han om okkurs kemist, som jeg ikke stod i Sverige på. Jeg stod annars alt Sverige på alt annet, og bare tog jeg ikke stod i Sverige på det kemiska spurningen, så var det akkurat samme bare dumpa fagje. Tog jeg fagje bestemte av ødlom. Så stemmer man her, okay, så kan jeg ikke læse retorik på grund af her sådan. Det lyder altså lidt underligt, at, men det kan skal jeg ikke, at man ja, men altså, okay, det var altså... Men det er klart, hvis det er et eller andet fuldstændig fundamentalt, man ved ikke, hvad HTO men det var, betyder, eller sådan noget. Akkurat, ja, men det var ordentligt, altså basalt, kemi, som jeg studerer Sverige på. Okay. Ja, det var det. Det var my early weekend go. Men altså... Nej, men altså, nu kommer du her, fordi du gerne vil ind her, men så kommer vi til at snakke om det der, og altså, spørgsmålet er jo, om hvis du nu kunne tage det der fag om, og så søge ind, det er 15. april også i Norge, man søger, og om det er aktuelt eller relevant? Nej, det har aldrig skjønt. Nej, fordi... Nej. Men altså, det som jeg har yngst ved retorik, altså, det er ikke at jeg gerne vil være politiske skrivere eller noget så. Så er det værre for at undervise det. Du vet, så altså, på handlematen har vi alltid vilja undervist, og bare ta jeg fikk retorik i danskundervisningen i Danmark, ta var liksom bare, okay, det er akkurat, ja, du vet, jeg elsker det, det er mitt favoritfag, så ta har vi lukket som blant på omsorgene, og jeg vet ikke om det er godt eller ringt at jeg har nevnt at jeg alltid leser det til, så kan det jo som om at jeg tar ikke det her faktisk som en stepping stone. Jamen altså, stepping stone er jo også vigtigt for, at man kommer videre. Ja, men det der. Så det er fuldstændig legalt. Finder sig så. Det viser jo bare, at du har videre planer. Ja. Og det er det vigtigste. Ja, nemlig. Synes jeg. Ja. Og det er jo ikke mangel på lærere nu heller, så det er ikke at... Nej, men der er mange på gode unge lærere. Ja, okay. Ja, så ja, jeg ved ikke. Jeg håber at... Og det kan jo være et godt argument også, ja. at du har alternativer til den traditionelle karrierevej for en læreruddannelse. Ja. Ja, helt det. Ja. Altså, i princippet er universitetet jo ligeglade med, om folk de får arbejde eller ej. Okay. Bare man vil... Men vi vil gerne tilbyde folk at få en uddannelse, som giver nogle kompetencer, der kan bruges alverdens steder. Ja. Finanslag. Ja, det er akkurat det, jeg bruger for at høre. Det var, ja. Så jeg bryder i også sådan, tror jeg, sådan her, ja. Fint. Men altså, det der ikke er særlig godt, det er jo at skrive, jamen jeg vil gerne læse til lærer, fordi det synes min mor og far. Nej, præcis. For nu at lave et groft banalt, men altså, hvad du bruger uddannelsen til,
hvis du sætter det ind i din sammenhæng, og at det giver mening, og du kan argumentere for det, og at du kan se nogle elementer. Det kan godt være, at du er mere interesseret i pædagogik og didaktik og psykologi, end du er interesseret i sløjd og idræt eller sådan noget. Ikke? At det er de elementer i uddannelsen, at du særligt er optaget af og udfordret af og har lyst at uddanne dig til. Ikke? Det er jo det, jeg sagde, at det altså, at man også i sin motiverede ansøgning skal afsløre, at man har sat sig ind i, hvad uddannelsen går ud på. Og at der kan være nogle af elementerne, disciplinerne, man er særlig interesseret i. Ja. Og så fremhæve det og begrunde og argumentere og vise, at det er det, man har forberedt sig med, og at det, man har lyst til at lege videre med. Ja, akkurat. Finnes det. Ja. Jeg har alltid funnet omsøkt, eller altså, argumentere vel, så det håber jeg. Det er, altså, det ikke må blive, det er jo en CV, altså, hvor man bare noterer, hvad der er sket, og niks vejder. Men det er refleksionerne, altså, og argumenterne, og brugen af de input, man har fået gennem uddannelse, arbejde, rejser og livet som helhed, ikke? Ja. At det er den helhed og den ræsonnement og overvejelse, man ligesom skal præsentere, at man er et homo sapiens, et tænkende væsen, som spekulerer over, hvad det er, man vil, og at man forbereder sig på forskellige vis, ikke? At det ikke er noget, du har fundet ud af i går aftes, at du vil være lærer. Ja, på en anden side. Vidger du omsætning? Nej. Det gør jeg ikke. Okay. Jeg er vejleder, og det må jeg ikke, og altså, jeg kender de her, kan man sige, de her forhold, og det er fagfolk, det er studenter og lærere og på uddannelsen, som 3 personer, som sidder og vurderer ud fra de her forskellige kriterier, som vi ligesom spiller ud med. Og der er den motiverede ansøgning en vigtig del. Eksamensresultatet og enkelte karakterer kan have betydning. Anden uddannelse, kurser og supplerende fag, job og erhvervsarbejde, og udlandsophold, højskoleophold, andre kvalifikationer, sprog, IT, fritidsledervirksomhed, at man har været fodboldtræner, eller søndagsskolelærer, eller musikinstruktør, eller et eller andet. Så at have arbejde som for eksempel en vikar, det er givende, ikke? Det er klart. Skolevikar over en længere periode med halv tid eller fuld. Det skal helst omregnes, så skal det svare til 2-3 måneders fuldtid. Ja, okay. Altså hvis det sådan er 2 uger på fuld tid, eller 4 uger på halv tid. Okay. Men jo mere, jo bedre. Ja, indtil en vis i hvert fald. Ja. Men i stedet for 5 års lærererfaring, så er det godt at have 5 forskellige på et halvt eller et helt år af forskellige typer erfaringer, som har en eller anden relevans. Ja. Og hvis man så i sin motiverede ansøgning kan ligesom fortælle, hvad man fik ud af det, og hvad det betød, og at det pegede den her vej, eller et eller andet, ikke? Så begynder der jo at blive mening og sammenhæng i det, og så er du bedre rustet med de her kvalifikationer, end hvis du bare stod med din rene eksamen. Ja. Selvom den ikke var over middel, eller ikke særlig høj. Ja. Og netop i lærer- og pædagoguddannelsen, hvor der er så meget praktik, både i uddannelsen og jo i arbejdet bagefter, i det traditionelle arbejde, ikke? Jamen, der er det jo vigtigt, at man også viser, at man kan fungere i forskellige arbejdssammenhænge og forskellige situationer. Og det er jo så vigtigt, at man kan få præsenteret det i sådan
at man er vant til måske at instruere, eller man er vant til at have med folk at gøre, og kan planlægge og organisere og nå resultater. Ja, nemlig. Akkurat. Og noget af det kan man jo dokumentere, og noget har bare været noget, du har lavet i din fritid for sjov i familien, eller hos venner og bekendte, eller hvad det er. Ikke? Der er nogle ting, man ikke kan dokumentere, men man kan fremføre det i sin man behøver ikke at dokumentere alting i sin motiverede ansøgning. Nej. Og dine holdninger og tanker om tingene kan du heller ikke ligesom men det skal jo bare ligesom virke overbevisende og indgå i en... Det her er rytmen, känner du? Ja. Ska man bruka med retorisk evne? Det er det. Og at hvis du ligesom kan demonstrere, at du har prøvet at bruge dem i private sammenhænge, eller i erhvervsmæssige sammenhænge, eller hvor som helst, så kom frem med det. Fordi det er jo nogle særlige eftertragtede evner i virkeligheden. Ja. Jeg har det fra mig, der har måske. Men du kan jo prøve at kigge de der ting af tips og idéer og eksempler igennem og se, jamen her kunne jeg måske ændre lidt, eller tilføje, eller stryge noget overflødigt. Og... Ja. Det här var en sån elektroniska vägledning. Jag har varit i Japan. Jag hade också varit näst om det sen men jag ska köra för Japan allt. Så ja, alltså tar man skriver sin omsökning så bara så när jag sån lunch PDF fyller här. Här sen är vägledning. Ja. Og det er jo stort set, det er jo det samme man vil have, hvad enten det er på papir eller på. Og det er derfor jeg bruger den her det er bra. Til at demonstrere og til at man kan følge med og man ligesom kan manøvrere der. Ja, absolut. Men altså, jeg var slæber mig. Ja. Tusind tak for jer. Ja, velkommen. Du har det med der kommer også. Jamen, du er velkommen. Ja, nu har du min telefon og e-mail. Ja, absolut. Hej.